Goddag og velkommen til, ja, lige nu sidder jeg faktisk streamer, så det er sgu lidt en live guide. Jeg har lige fundet en metode, hvordan man lige kan no-scope hele lortet her. Rigtig godt trick. Du åbner din console, skriver noget kruseduller, lige med hvad der står, Marker det, trykker på det, holder den inde, kommer sådan en boks her, tager du den ud fra konsollen af, trykker escape. Så har du lige sådan en no-scope hjælper her. Virkelig sindssygt. Kan no-scope alt. Virker som et... Altså den sidder lige i midten af skærmen, så der er ikke så meget der. Det skulle bare alt for OP. Altså jeg ved ikke. Brug det indtil at Gaben han retter det. Men lige nu, der er det her virkelig the shit. Så du kan jo bare gøre alt her. No scope. Tak fordi I så med. Like og subscribe og hvad I ellers har lyst til, mand. Flække. Ses.